Og det er helt kort i toppen. To, der er helt nul der. Og så en god fade op. Sådan lidt. Du vil hellere spise det, ikke? Det spiser jo. Ja. Er det så kone, der gør det? Altså. Jeg har opgivet med hende. Åh, okay. Du arbejder, hun laver mad. Præcis. Okay. Ja, det er godt. Nej, nej. Ja. Okay, så du kommer og hjælper lidt mere, som jeg lærer lidt med dig. Så får de ingen mad. Ja. Det var da også hovedet, det løber. Det kan lige lave grinning. Jeg er lidt gavlig over for helt i toppen må du godt bare lade det være. Det der, det ikke rører. Det herude, det må du godt få det lidt med. Ja. Ja, lige præcis. Det er jo ligesom nu, ikke? Er det godt dernede, hvor der er løbet at være alt for varmt, og det ikke er til at være nogen steder? Det er jo helt vildt, jo. Thank you.
så en fail, ikke? Nej, det er fint. Helt fint. Igen, tak fordi I gad at se med i denne video. Jeg håber, vi ses igen i næste video. Glem ikke at subscribe, like og klik på klokken, og jeg laver ikke lyden igen. Hej hej. Du.